Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i krimidramaet Across 110th Street fra 1972. What is it? Nick. Look. What do you see? Central Park. Central Park, see? But there's also no man's land that separates us from the black in Harlem. Yeah. Nick, today they took our bank in Harlem for over $300,000. What? They killed the two of the family, two cops, and two of their own. Nick, ain't for the money, ain't for the man. But we have to teach them our lesson, or we lose Harlem. If we lose Harlem, we lose a lot more than the money. Det er en helt almindelig dag i 70'ernes Harlem. Repræsentanter for den italienske mafia ankommer til en shitty lille lejlighed i Harlem for at mødes med de sorte gangstere, der sørger for deres interesser i bydelen og for at hente ugens indtægter. Men midt i optællingen af de her tykke bunder af pengesedler, så brager to folk ind ad døren. De er begge to sorte, og de er begge to klædt som politifolk. Men de er ikke politifolk. Om ikke andet, så bliver det afsløret, fordi en af dem har en maskinpistol i hænderne, som han peger mod de her gangstere. Nej, de to mænd er her for at stjæle pengene, som ligger på bordet foran gangsterne. Og alle fryser naturligvis, og stemningen er intens, fordi ja, der står en mand med en gun, og det her kunne gå meget galt meget hurtigt. Og det går galt meget hurtigt. Der er en forkert bevægelse, en af gangsterne rækker efter sin pistol, og så er det hele slut. Røveren med maskinpistolen, han mejer simpelthen alle ned, og alle dør. De to røver dør også. Eller det vil sige, altså de er ikke blevet ramt af nogen skud, og de trækker stadigvæk vejret, men tag ikke fejl, i det øjeblik, de begynder at skyde, faktisk nok i det øjeblik, de trådte ind ad døren, så er de døde. Fordi man stjæler altså ikke bare fra den italienske mafia, og man stjæler i hvert fald ikke $300,000, som er det, der ligger på bordet. Det stjæler man i hvert fald ikke fra den italienske mafia, det gør man ikke. Så er det. Alright, så møder vi politimanden Captain Frank Metalli. Det er ham, der ligesom styrer Harlem i øjeblikket, og han gør det med ret hård hånd, men med effektiv hånd, om ikke andet. Og han tror, at denne her sag er hans. Altså, der har været skyderi i Harlem, og det er naturligvis ham, der skal sørge for det. Men der tager han fejl. Sagen havner i stedet for hos Lieutenant William Pope. Captain Metalli, han er den gamle, garvede type politimand. Han er racistisk, han er voldelig, han er korrupt og han er fordrukken. Pope, han er den moderne type betjent. Han er organiseret, han er korrekt, og så er han sort. Men de to mænd her, de må nu alligevel finde en måde at arbejde sammen på, fordi det kan godt være, at sagen er Popes, men Metalli, han er den, der kender Harlem. Og kendskab til Harlem er essentielt i denne her sag, fordi hvis politiet skal nå frem til de her to røver og deres flugtchauffør, inden den italienske mafia får fat i dem, så skal de altså vide, hvad de laver, og så skal de arbejde effektivt og arbejde i en fart, fordi ellers så er der ikke meget røver tilbage til dem. Det er simpelthen den korte og kontante historie her i Across 110th Street, som jeg hele tiden får lyst til at sætte et the ind i. The 110th Street. Men det, så afslører man, hvis nok man ikke er fra USA, hvis man gør det. Men det er jo heller ikke, så det kan godt være, at jeg kommer til det alligevel. Så er man advaret. Alright, lad os kigge bag kameraet og på rollelisten, før vi går videre i filmen. Instruktøren af den her film hedder Barry Shear, og han har mest lavet tv-serier han har lavet et par enkelte spillefilm, men det er hovedsageligt tv, han har arbejdet i. Han har blandt andet lavet episoder af Policewoman tv-serien, Alias Smith & Jones tv-serien og The Man From U.N.C.L.E. Og så igen et par spillefilm, som jeg må indrømme, jeg ikke kendte. Hovedrollen som Captain Frank Metalli blev spillet af Anthony Quinn, som
Ja, i nyere tid, sådan i 90'erne, der kender vi ham jo fra sådan noget som Last Action Hero og Revenge. Vi skal tilbage til 60'erne og 50'erne for at finde nogle af mine favoritter med ham. Altså Lawrence of Arabia fra 62, Guns of Navarone fra 61. Åh, fantastisk. Eller den geniale Last Train from Gun Hill fra 59, der også er værd at tjekke ud. Og i øvrigt, så virker det som om, det sådan er Anthony Quinn, der har sådan været hovedkræften bag den her film. Det synes jeg rigtig, jeg kunne finde ud af så meget mere om, men han er åbenbart, altså han var producer på filmen, og var ham, der stod til at hyre hovedrolleindhaveren på et tidspunkt, og man gik igennem en masse kendte skuespillernavne. Der var ikke rigtig nogen, der ville hoppe på den her rolle, og så endte han med at tage den selv. Men det var åbenbart ikke planen til at starte med. Og jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor lige er ham, der er producer på den her film, men sådan er det. Nej, det var Anthony Quinn i den ene hovedrolle. I den anden hovedrolle, som Lieutenant William Pope, der har vi Yaphet Kotto, som vi naturligvis elsker højt, om ikke andet fra Alien eller fra Midnight Run, hvor han jo er fantastisk, eller som en anden politimand i den geniale tv-serie Homicide: Life on the Street, som han var fremragende i. Der var han deres captain der. Som den italienske gangster Nick DeSalvio, der får til opgave at opspore de her røver for den italienske mafia, der i den rolle har vi Anthony Franciosa, tror jeg man siger, som har været med i sådan noget som Death Wish 2 og Tenebrae i 80'erne, så i 70'erne var han med i The Drowning Pool, og helt tilbage til 60'erne og 50'erne, der er han med i forskellige ting, som jeg har stødt på, som jeg ikke har set, men hvor jeg har stødt på titlen sådan The Long Hot Summer, for eksempel fra 58, eller A Man Could Get Killed fra 1966 med James Garner, så han har en længere karriere bag sig, den her gut. Så møder vi altså også de tre røver, det vil sige de to røver og deres getaway driver. Men lad os bare kalde dem de tre røver for nemhedens skyld. Den ene røver, ham der rent faktisk skyder, Jim Harris hedder karakteren, bliver spillet af Paul Benjamin. Han har været med i alt fra Escape from Alcatraz til Do the Right Thing til Drop Zone. Den anden røver, Joe Logart, der er sådan den nervøse type, han bliver spillet af Ed Bernard, som har været med i Police Woman tv-serien, og som er med i Blue Thunder. Jeg er ret sikker på, at det er ham, der står og demonstrerer Blue Thunder-helikopteren, når Roy Scheider og de andre skal ses, have den demonstreret til den her fine demonstration. Der er en sådan drill sergeant, der står og fortæller om helikopteren. Jeg er ret sikker på, at det er ham, men jeg fik ikke lige tjekket op på det. Alright, så har vi også den tredje røver, som altså er getaway-driveren. Henry J. Jackson hedder karakteren, bespillet af Antonio Fargas, som har været med i alt fra Shaft til Cleopatra Jones til Foxy Brown. Han spiller Huggy Bear i Starsky and Hutch tv-serien, og han er med i Everybody Hates Chris tv-serien. Det var altså de tre folk, som vi skal jage i den her forbindelse. Derudover så møder vi lederen af Harlem-gangsterne, Doc Johnson, bespillet af Richard Ward. Vi møder Shivi, som er hans henchman, den her Harlem-gangster, bespillet af Gilbert Lewis, der var med i Candyman. Så møder vi sådan diverse andre folk undervejs, blandt andet sådan nogle italienske gangster og nogle babes og sådan lidt. Men en af de italienske gangster er sådan en gut, der er ganske kort med, men bliver spillet af Burt Young, altså ham, der spillede Paulie i Rocky-filmene. Det er altså meget sjovt. Han dukker lige op i ganske, ganske hurtig rolle, og så er han væk igen. Ej, det er den del af rollelisten, jeg sådan gider at træde rundt i. Derudover så synes jeg lige, at jeg vil nævne, at filmen er baseret på en bog, der hedder Across 110th, der er skrevet af Wally Farris, som umiddelbart er en kameramand for en nyhedsorganisation af en eller anden type, som har skrevet den her bog. Jeg går ud fra, baseret på sine oplevelser i Harlem eller miljøet her, og det er den eneste bog, han har skrevet, så meget spøjst. Men sådan er det. Alright, det er setupet her for Across 110th Street. At 3:47, more than 150 rounds of ammunition were fired into your apartment, which is about 200 yards away. A few moments later, another 50 to 75 rounds were fired in the street in a direct sight line from your newsstand. Two policemen were killed. Our car drove down the street and passed down there less than 10 feet from where you were.
turned to the right and went directly in front of you. And you're going to stand there and tell me you didn't see a goddamn thing. Brother, I'd rather talk to you than that racist honky pig, man. Why won't you believe me, man? I'm telling you the truth. Don't you give me any other brother crap. I'm a police officer and I ask you a question. How is it possible for you to be deaf, dumb, and blind for 5 hours? Look, I swear I didn't see anything. Look, I'll give me both of your body if you don't answer this man's questions, you hear me? You better answer this man's questions, you understand? I told her I didn't need your help, and I meant it. Okay, okay. We'll play it your way, Bob. What have you come up with, huh? We're getting there. Well, you are, huh? My boys came up with this. Thank you. You're welcome. I toppen af Central Park, lidt over midten på Manhattan, der skærer 110th Street igennem hele øen, sådan. Og over den gade, der finder vi så Harlem, og pænt isoleret fra den slemme del af Manhattan, der finder vi altså den pæne del af Manhattan, som ligger under 110th Street. Så, når Bobby Womack, han synger Across 110th Street i filmens titelsang, så synger han simpelthen om, at man tager til Harlem. You don't know what you do till you put under pressure. Across 110th Street is a hell of a tester. Across 110th Street, pimps trying to catch a woman that's weak. Så Harlem er altså vores location i den her film, både i historien og i virkeligheden, fordi filmen er skudt on location. Hovedparten af filmen er skudt i 70'ernes Harlem, og det er fantastisk. Altså, for det første, 70'ers stemning er jo ikke til at stå for, men sådan er det. Altså, men bortset fra lidt studiearbejde og lidt pickups, så er alt vitterligt skudt on location i den her bydel, og det mærker man øjeblikkeligt. Og en af grundene til, at det her overhovedet kunne lade sig gøre, det er altså, at der var blevet opfundet et nyt, lille, let, lydisoleret kamera fra Arriflex, som hedder 35BL åbenbart, men det er jo måske et, man kender. Sådan en lille kamera, man nemt kunne have på skulderen med en god balance i, og så kunne man komme ind og skyde på nogle af de her locations og skyde hurtigt på dem og sådan noget. Og takket være det her kamera, så kunne filmholdet altså skyde i bygninger og i gaderne og i menneskeflokke i Harlem. Og vel at mærke optage lyd samtidig, uden at støjen fra kameraet ville ødelægge lydsporet. Og det var så et af nøgletingene til at få den her film lavet på den her måde. Og manden, der gjorde det muligt, eller krediteret for, at det var muligt, det er produceren Fawad Said, som er egypter. Og han var åbenbart ekspert i at skyde on location, og, hvilket jo ikke er helt problemfrit under normale omstændigheder, men specielt ikke i Harlem, og specielt ikke i 70'ernes Harlem, der skal du altså have. Nå, under omstændigheder, den del havde han styr på det. Og derudover så var han, den her producer, altså også en af dem, der var med til at skaffe det her nye kamera til produktionen, så man kunne arbejde on location, og så man kunne arbejde hurtigt og filme de her ting på den måde, man gerne ville. Og bare lige for en indskudt bemærkning, det hører selvfølgelig også med til historien, at fotografen på den her film er Jack Priestley. Han er mest tv-fotograf, men han har altså også lavet nogle film. Han har blandt andet skudt en del episoder af Cagney & Lacey tv-serien og Naked City tv-serien fra 60'erne. Som jeg vist nok aldrig har set, hvis jeg skal være helt ærlig. Men sådan det. Men alright, den her kombination af kameraet og så det her med at skyde on location, det giver en fantastisk vibe i filmen. Altså vi har Harlems gader, vi har de her natklubber, vi har de her forladte bygninger, vi har de faldefærdige bygninger, hvor der stadig bor folk i, og den proppede politistation og alt det her, og det føles så virkelig, fordi det er virkeligt. og det er altså fremragende. Filmen har sådan et råt realistisk look, der er næsten sådan til at tage og række ud og føle på. Og den har de her grynede, rå billeder, der ofte bare er skudt i det lys, der er tilgængeligt, fornemmer man i hvert fald. Det ser i hvert fald sådan ud. Og der er de her håndholdte skud, der sådan fanger intensiteten i dramaet. Og det er en virkelig lækker, grim film at se på. Den her, det er det altså. Jeg kan slet ikke stå for den her films look.
Alright, det er sådan, Across 110th Street ser ud. Og det er sådan, den føles. Men hvad med selve historien, den fortæller? Jamen, i modsætning til filmens look, så er udgangspunktet for Across 110th Street clean og simpelt. Altså, det handler om de her tre røvere, der skal fanges. That's it. Og hvem fanger dem så først? Det er spørgsmålet. Er det de sorte Harlem gangster, der får fat i dem først? Er det den italienske mafia, eller er det politiet? Enten den sorte Lieutenant Pope, eller den hvide Captain Mattelli. Det er sådan ligesom det, der er spørgsmålet. Og det er meget sjovt, fordi filmen etablerer ikke nogen form for deadline eller timeline for, hvor lang tid der går, og hvornår det her skal gøres. Den kaster sig simpelthen bare ud i den her intense kamp mod uret, uden egentlig at sige, hvad det ur går ud på. Men vi fornemmer jo bare ganske enkelt meget hurtigt, at jo længere tid der går, jo dårligere bliver røvernes chance for at overleve. Det giver ligesom sig selv. Altså, jo mere intens jagten bliver, og jo flere spor de her folk følger, jamen, jo mindre chance har de for at slippe væk. That makes sense. Og vi behøver ikke nogen fin deadline eller noget som helst. Og i hvert fald, når først gangsteren får fat i den første røver, så ved vi i hvert fald, at det kun er et spørgsmål om tid, før de to andre røver også bliver fanget. Og det er en super ubehagelig stemning, som filmen arbejder med, der ligger sådan over hele det her plot. Der er sådan virkelig en ubehagelig følelse i den her film, også fordi altså, gangsternes jagt er så nådesløs, som den er. De her røver skal bare ikke slippe væk. Og så fidusen er jo, politiet jager jo de her røver, dels fordi de er forbrydere, der har skudt nogle politifolk og alt muligt andet, der gik noget galt i forbindelse med det her røveri også ude på gaden, så de kom til at skyde nogle politifolk også. Så politiet jager selvfølgelig de her røvere derfor, fordi de er forbrydere. Men de jager jo altså også de her røvere for at nå frem til dem før gangsterne, så de her røvere ikke bliver lemlæstet, tortureret og ja, måske ovenkøbet bare klynget op i en lygtepæl. Altså det er jo simpelthen det, de også forsøger at forhindre de her cops. Og jeg kom til at tænke på en anden film, som vi har snakket om tidligere her i kassen, der har noget af den her samme vibe, og det er 21 Bridges fra 2019 med The Late Great Chadwick Boseman i hovedrollen. Og det er naturligvis en mere slick Hollywood-produktion, men den har sådan lidt af samme vibe. Men altså, ja, tag ikke fejl, Across 110th Street er noget helt andet end den film. Men altså, de deler sådan lidt plot, lidt DNA, som jeg plejer at sige. Og det er en god ting, fordi den film er fremragende. Og det, som man kan høre, det er den her film altså også. Across 110th Street's korte logline, den beskriver plottet sådan her, at to politifolk jager nogle røvere. Men det er misvisende, fordi det er ikke rent faktisk bare plottet. For det første så, de her to politifolk, de arbejder altså ikke sammen til at starte med. De arbejder på hver deres side. Altså, igen, Captain Mattelli, han er den racistiske hvide politimand, der kender nabolaget, og Lieutenant Pope, han er den sorte straight shooter, der får sagen, men som ikke kommer nogen vejen i sin efterforskning. Så de her to folk bliver altså nødt til at arbejde sammen for at løse den her sag, men de er ikke meget for det, og jeg tror, vi er halvvejs igennem filmen, før de rent faktisk ligesom gør fælles front og prøver at løse den her sag sammen. Så det er ikke, fordi det føles som om, det er bare to cops ud og jage forbrydere, som om plottet kan reduceres til det. Og noget andet, der gør den her korte plotbeskrivelse misvisende, det er, at det her, det er altså ikke bare en historie om politiet. Across 110th Street er ikke en decideret politifilm, fordi vi følger alle spillerne i den her historie, altså røverne, gangsterne og politiet. Og for det første, altså vi har de her desperate røvere, som der er jo altså så tre af dem, og de splitter selvfølgelig op efter røveriet og prøver hver især at komme ud af den her situation og overleve og beholde pengene naturligvis. Og filmen giver sig tid til, at vi møder de her røvere og får et menneskeligt ansigt på dem. Og vi får helt klart fornemmelsen af, at det her, det er nogle, ja, altså det er ikke bare forbrydere, det er nogle rigtig levende mennesker, der bare er dybt desperate. Og på et tidspunkt, så siger en af røverne det perfekt, når han ligesom opsummerer sin situation. Until 6 o'clock this evening, what was sure for me? I'll tell you what. Prison. Back in the giant again.
beating my putt in my hand, you know, outside in some asshole job like a janitor or a porter, you know, cleaning up after some goddamn white man. You see, that was sure. That was dead sure. You'd have gotten a job sooner or later. Look at me, huh? Look at me! You're looking at a 42-year-old ex-con nigger with no schooling, no trade, and a medical problem. Now, who the hell would want me for anything but washing cars or swinging a pick? You gotta get your mind out of that white woman's dream! Så ja, naturligvis er de her røvere forbrydere, for de har stjålet nogle penge, og de har skudt en politifolk, og de har skudt nogle andre, nogle gangster og sådan noget. Så de er forbrydere, men de er altså også ofre. Og det skal man ikke glemme i den her forbindelse. Og filmen giver sig tid til at forstå de her forbrydere. Altså, vi følger dem, og vi lærer dem at kende, og vi forstår dem. Vi forstår, hvorfor de har havnet i den her situation. Og en anden ting, der gør, at det her det er ikke bare en politifilm, det er, at vi følger jo altså også de her italienske gangstere, og dermed også Harlem-gangsterne i historien. Fordi først og fremmest så følger vi den sadistiske italienske gangster, der simpelthen står i spidsen for jagten, altså Nick DeSalvio. Og han skal ligesom bevise, at han kan fange de her røvere. Han har åbenbart giftet sig ind i den her gangsterfamilie, og han har ikke rigtig gjort sig fortjent til sin plads i familien, så derfor så skal han har noget at bevise. Han er meget, meget hård, og når han sådan tager til Harlem for at løse den her sag, så stod han sammen med den her sorte mafialeder i Harlem, altså som hedder Doc Johnson, som står for Harlem på vegne af de italienske gangstere. Men fidusen er, de sorte gangstere er ved at vågne op, og det er altså gået op for dem, at måske er det en god idé, hvis de skal styre Harlem i stedet for de her forbandede italienere. Så de stod hovedet sammen, de her to gangstergrupper, meget hurtigt, og det er også det her med, det er sådan en vildt underlig situation, at den her også dybt racistiske italienske gangster, han jager de her to sorte røver, og så har han altså nogle sorte henchmen med, men hvor alt, hvor han kommer frem i Harlem, så kalder han de her sorte folk, han møder, for N-words, og sviner dem til, mens så står de der to sorte gangster, der skal back ham op, og sådan kigger lidt underligt på hinanden. Okay. Så man har fornemmelse af, at den der situation er heller ikke holdbar i længden. Så det er også noget af det drama, vi følger. Så ja, selvom den her historie handler om politiets jagt på de her tre røver, så føles det som et mere omfattende ensemble-drama et eller andet sted, og filmen dækker flere forskellige vinkler på den her situation. Så på intet tidspunkt kommer denne her film til at føles, som om den bare er en politi-procedural, eller bare en krimi, hvor der er den her sag, der skal opklares. Det gør den ikke på noget tidspunkt. En anden ting er også, at Across 110th Street er meget rå og brutal. Mere end man ville forvente fra sådan noget, der bare var en politikrimi, en hyggelig politikrimi, hvis jeg må sige det på den måde. Altså allerede fra det første skyderi, som det her røveri i starten, der går galt, så fornemmer vi, hvor den her film befinder sig. Der er kun to ting i den her film, der springer ud fra den der grå, brune, mudrede 70'er farvepalette, som filmen nærmest i sagens natur arbejder med. Det ene, det er en af de her nyrige røveres multifarvede, flotte nye jakkesæt, som ser vanvittigt ud. Meget, meget farverigt, meget fint. Det andet, der ligesom springer ud fra den farvepalette, det er blodet i filmen. Der er helt rødt. Altså, og der er en del blod undervejs i den her film. Altså, både fra de her myrderier og skyderiet i starten, og fra nogle lemlæstelser undervejs, så har jeg ikke sagt for meget, men altså, der er også blod på drengen, om så må sige, når den her kontante Captain Metalli, han rask væk banker mistænkte, lige meget om de har noget med sagen at gøre eller ej, fordi det er bare sådan, han kører sit shit. Og jeg kan forstå på det hele, at datidens anmelder var meget chokeret over den her film, og syntes, den var så forfærdelig og voldelig. Og ja, den er forfærdelig, og det er en beskidt historie, og der er modbydelige ting i den her film. Volden er allestedsværende i den her film, og det er racismen sådan set også, om det så er fra italienere mod de sorte, eller de sorte mod de hvide, eller de hvide mod de sorte. Altså, over det hele er der racisme. Sådan er det bare.
Men jeg går lige at vide, hvor mange af de der sure anmeldere, der rent faktisk havde deres daglige gang i Harlem på det tidspunkt, fordi det var altså et ret hårdt sted. Ja, det er det vel også i dag, det ved jeg, det har jeg ikke så meget fornemmelsen af, men altså i 70'erne, der var Harlem i hvert fald et hårdt sted. Hele USA var jo påvirket af raceuroligheder i slutningen af 60'erne i høj grad. Altså, der var det, man kaldte The Long Hot Summer of 1967, hvor der brød uroligheder ud i flere hundrede amerikanske byer over hele landet. Og i 1968 var der så mordet på Martin Luther King, som også skabte raceuroligheder i USA. Og altså, Harlem her i 70'erne, og vi så i 72'erne, den her film kommer ud, var en ghetto. Og det var en ghetto, hvor folk var enten på understøttelse eller kriminelle. Og dem, der ikke var nogen af de to ting, de flygtede fra byen. Så den blev sådan halvt tømt undervejs, eller for bydelen der. Det var ikke et godt sted at være, Harlem. Og det nu heller ikke fordi, altså situationen i den anden ende af Harlem var heller ikke super køn og skøn. Altså fordi Times Square på det tidspunkt var jo, altså som man plejer at sige, det er jo fuld af luder og lommetyve. Altså pornobutikker over det hele på Times Square. Det var ligesom, det var situationen dengang. Det er ikke det Times Square, man kender i dag. Det er det altså ikke. Det var en helt anden situation. Så det er et hårdt sted, det her Harlem. Men et eller andet sted, så synes jeg, at filmen er meget fair i sit portræt af Harlem. Fordi vi får også fornemmelsen af, at der bor helt almindelige mennesker i den her bydel, der bare prøver at klare dagen og vejen. Og ja, filmen viser håbløsheden i Harlem, men jeg synes ikke filmen svælger i håbløsheden. Det er bare sådan en del af det miljø, den befinder sig i. Det er meget sjovt, fordi før jeg kastede mig over den her film, altså, eller før jeg fik fat i den her film, så kendte jeg faktisk kun sangen Across 110th Street. Jeg kendte sangen, og jeg vidste oprindeligt ikke rigtigt, at der var en film bagved den. Og da jeg så fandt ud af, at der var en film, så tænkte jeg, at den bliver jeg nødt til at se. Og min tanke var, jamen det er jo sådan 70'er krimi, og Jaffa Koto er med i, Anthony Quinn, det skal nok gå alt sammen. Den er da sikkert okay at se. Well, okay at se, det er altså årets underdrivelse, fordi Across 110th Street er fantastisk. Det er en intens film, en brutal film. Den er kontant og direkte. Og jeg havde det sådan nogle gange, jeg sad hele tiden på stikkerne, da jeg så den her film, fordi der var mange af de her scener, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvor de ville ende, fordi jeg synes, filmen var sådan lidt uterrenelig nogle gange. Det var svært at finde ud af, hvor brutal og hvor slem tingene ville blive undervejs, og hvem der ville overleve en eller anden given scene, og hvad der egentlig ville ske. Så det synes jeg var en god oplevelse at se. Altså det her, det er en awesome 70'er film. Og det kan godt være, at den ikke når op på samme højder som de helt store klassikere fra den periode, altså French Connection og Godfather, hvad det ellers hedder alle sammen. Men jeg synes alligevel, den her film er for bare sådan tæt på at nå op helt der i det røde felt der. Det synes jeg altså godt nok. Plus, så har den her film Across 110th Street jo noget, som de der før omtalte klassikere ikke har. Den har en fantastisk Bobby Womack titelsang. Across 110th Street kan være en lille smule svær at finde, men der har altså været adskillige Blu-ray-udgaver ude af filmen, og den har været ude på DVD med danske tekster. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre. Ain't for the money, ain't for the men, but we have to teach them our lesson.